Jamen, der er I jo alle jer fantastiske mennesker. Det er jo den 5. december i dag, og har I nu husket at åbne jeres låge nummer 5? Jamen, jeg tænkte nok, I er dygtige til det der. I dag, den 5. december, jamen, der fejrer jeg simpelthen den her enestående dag sammen med en rigtig reality-stjerne, og det er jo Sensa Mortensen, så halvdags med dig. Hej. Nu skal jeg jo lige høre, julen, det er jo en dejlig tid. Den er skøn. Ja, det er den. Og jeg vil jo høre, hvordan holder du jul? Altså, er du sådan helt traditionel, eller gør du et eller andet specielt? Vi starter faktisk rigtig tidligt, fordi der er små børn, og så har vi pakkeleg tidligt på dagen, og så hygger vi og spiser aftensmad sammen, og så har vi jo så de traditionelle juleaften. Men vi starter allerede ved en 2-3 tiden, hvor vi så alle sammen går og laver mad og hygger. Okay. Ja. Så skal vi høre, altså mad, ja. Er den vigtig for dig? Jamen er du sindssyg, det er jo en familie fyldt med kokke. Oh ja. Ja. Ja, ja. Så der er jo faktisk krig om, hvem der laver sovsen. Er du god til at lave sovsen? Jeg kan også lave sovs. Ja, jeg tænkte det nok. Ja. Hvad ønsker du dig i år? I år? Mm. Det ved jeg godt nok ikke. Ved du ikke? Har Nej, det har jeg ikke. Nej. Men kærlighed er gratis. Er det rigtigt? Ja. Så du ønsker dig kærlighed i julegave? Det er sådan, at pakke ind. Ja, ja. Men det skulle jeg gerne have hele året. Det skulle ikke komme i juleaften. Nej, men er der så ikke et eller andet, som du bare siger, det ønsker jeg mig altså til jul? Udover kærlighed, som er selvfølgelig meget vigtigt. Nå, det ved jeg ikke. Nu er det bare på okay. Jamen, så er vi det. Men jamen, altså, det er jo super godt. Ja. Men til alle jer fantastiske mennesker derude, jamen altså, nyd nu her den 5. december. Det er dejligt og hygge og glædelig jul til jer sammen. Glædelig jul.